Europas bedste i en konkurrence, der er udskrevet for kvinder. Og så kommer Nadia Comaneci. Ja, så er det mesterskab igen. Hun har fra i går 9,70 i karakter. Og det er det bedste. Og det bliver igen mindst 9,70. Jeg synes, springet her er bedre end i firekampen i går. Som Ricarda Schmeichel, et almindeligt overslag i anden omgang, når den kravet til saltoer skruer er tilfredsstillet. Comaneci er allerede europamester i spring på hest, og nu skal hun altså på 9,80, men hun kan også ting, de ikke har set før. Så de hende ikke i går aftes, så følg godt med nu. Det er bare fantastisk.